Hej og velkommen til Kaspers badekar i dag. Lad os se, hvad badekar det gemmer på. Uha, der er stoffer. Jeg har faktisk en meget spændende historie at fortælle omkring stoffer. Det var over mig, og så tog min allerbedste kammerat, og vi tog ud på en lille café for at drikke noget te, hvor de så i smug puttede ekstremt store mængder has ned i min lille kop te der, og jeg blev så ufattelig skæv, så de valgte at bære mig ud i en park, hvor mine venner så fik mig til at sove der. Så overnattede jeg så natten over, da jeg så stod op, så lå jeg havde ligget og sovet ved siden af en mand, der var klædt ud som en banan, og han valgte så at følge efter mig, da jeg skulle hjem, og hele dagen han så gået og sådan viskede mig i øret og sagt, jeg har nøje over, at folk de vil skralde mig, og redde mig og sådan noget, hjælpe mig. Og det er ved at være lidt træls og sådan noget. Jeg håber snart, han stopper med det, fordi at nu har han følt efter mig siden her i formiddags. Altså det er virkelig, det er ved at være rigtig træls.